Goddag, velkommen til Fysioterapien.dk. Jeg er i dag for at vise 3 elastikøvelser for latissimus dorsi, altså den store rygmuskel nede bag på ryggen her, som holder albuen ind til kroppen, og så også de dybe rygmuskler, rhomboiderende og musklerne, der trækker skulderbladene ned på plads. Til det skal du bruge en elastik, selvfølgelig, og så en flaske vand. Du binder elastikken rundt, sådan så den er i midten, rundt om vandflasken. Så en dør. Ned og have den fat. Og så lukker du ellers døren. Trækker godt fat. Sørg for at elastikken er på plads. Bøjer en lille smule ved hoften og er sikker på at holde ryggen neutral og spændt omkring mavemusklerne. Så tager du godt fat i elastikken. Trækker albuerne tilbage. Holder en lille pause oppe i toppen. Og så tilbage til strakt arm. Det vigtige er her, at du holder skulderbladene på plads og ikke lader dem krybe fremad, da det skaber en dårlig rytme omkring skulderbladene og musklerne og får armene til at overveje. Udover kan du sætte den op. Stadig med døren. Fat i elastikken, og så enten knæle eller siddende på en stol, trækker du tilbage så langt du kan med albuerne og frem igen. Det er fortsat vigtigt, at du sørger for, at ryggen og skulderbladene arbejder, og at det ikke er armene, der trækker elastikken. Den sidste øvelse. Der bruger du bare håndtaget på døren. Træder lidt tilbage. Fortsæt spændt omkring maven. Og trækker så igen tilbage. Skulderbladene samlet. Og stræk arme igen. Det var 3 øvelser til latissimus og ryggen, som du kan lave derhjemme helt problemfrit. God fornøjelse.